Tyskland har rigtig mange slotte og borge. Vi er kørt hen til en, der hedder Burg Enns, og I kan se den her i baggrunden. Den er virkelig, virkelig flot. Vi glæder os til at komme ind og se. Bare for at gøre det hele lidt varmere, så skal vi også have mundbind på nu. Men der er jo kun 30 grader i dag. Hvorfor har du det der på? Der er 35 grader her bagved. Hvordan er det at vente i køen? Det er en smule hårdt, fordi der er super varmt i dag. Hvad har vi brugt tiden på? Vi har brugt tiden på, at Alberte, hun har været vores chef. Hun har bestemt over os, er det ikke rigtigt? Ja. Ej far, stop der. Det må du ikke tage med. Og det er tid til vandpause. Hvad vil os? Villas, kan du prøve at banke på? Er der nogen hjemme? Nej, det var der vist ikke.